Mens at Hvide Øje Smørum, de har aldrig nogensinde spillet i de danske divisioner. Det er lidt om det magtforhold, der er mellem de to klubber. Men vi så altså, hvordan de for 3 år siden kom rigtig godt i gang. Det her Hvide Øje Smørum hold, og der er altså mange gengange. Nu har jeg bare lige talt efter igen. Der er faktisk 5 gengange. Så jeg skal lige have faxene i orden her. Men 5 gengange er der faktisk for 3 år siden. Så det siger også lidt om, at det er en klub, jeg har også snakket med cheftræner Kim Kjærsgaard. Der er en fin kontinuitet, så det er spillere, der kender hinanden, og hvor vi går igennem ild og vand sammen. Jamen, jeg glæder mig til at se, hvad de kan. Skal der blankt indrømme, det er ikke meget, jeg har fulgt med i Lederøjs Førums sæson, men glæder mig til at se, hvordan de løser den her meget, meget, meget svære opgave. Glæder mig også til at se, hvordan Brøndby de får sat tempo i den her kamp. For det er ikke altid lige nemt. Man kan meget nemt blive trukket ned i tempo, når man møder nogen, der er markant dårligere end en selv. Første gang vi ser Blas Riveros, der kombinerer sig med Simon Hedlund, der også lige har noget. Han skal ind og bevise efter et par uger i modvind. Var jo sorteret helt fra i forrige runde, hvor han sad udenfor. Det var kampen mod FC Midtjylland her på banen. Han simpelthen var blevet fravalgt fra hele truppen efter sine lidt disciplinære problemer indtil. I hvert fald en dårlig træningsuge, tror jeg, Niels Frederiksen han kom frem til, men der er så også været andre historier fremme. Nok om det, han er i hvert fald blevet taget til noget. Han var med på bænken mod OB, og nu han er så med i startopstillingen. Så han skal selvfølgelig også ind og vise, at tavlen er vasket ren, og han kæmper for trøjen og alle de her ting her. Og så spændende at se, Mads Hermansen, han er også godt klar over, at Marvin Schwebe, han står med kontraktudløb, og han er ikke udenbart en mand, der har tænkt sig at forlænge sit ophold her i Brøndby. Så der er selvfølgelig også en mulighed for den unge Mads Hermansen, at han kan gå ind og vise sig godt frem her i den næste periode, og sende signal til Niels Frederiksen, og selvfølgelig også Carsten Mie Jensen om, at der er altså ikke nogen grund til at gå ud og råskavte klimamarkedet, fordi han skal selvfølgelig se, om han er klar til at træde skridt op. Ja, generelt kunne det være rart for Brøndby at holde nullet. Det er noget, de har haft lidt svært ved. Ja, og jeg synes jo netop valget af Andreas Marksø, han som spiller den her kamp, Rosted, han er jo selvfølgelig i karantæne i næste runde, så det giver måske mere mening, at han skal holdes i gang i den her kamp, og så Skipper har slet ikke fået nogle minutter i den her sæson. Han skal selvfølgelig også ind og prøve sig med Marksø. Det overrasker mig faktisk alligevel, men det siger også lidt om, at det skal ikke undervides opgave, men også måske, at man lige skal ind og have det her clean sheet igen. Ja, det tror jeg. Det gør man i hvert fald som forsvarsspiller. Det er noget, man trækker til. Det er noget, man har brug for at mærke en gang imellem, og jeg må sige, hvordan er bare kedelige de spiller med dernede, så med al respekt for Hedder Øje Smørum, så er det altså en trebakkæde, der bør kunne holde nullet sammen med Mads Hermansen inden i stængerne. Og så er det jo Brøndbyhold, der stiller med en helt ny central midtbane. Både Børger, Tjolo og Slimane har haft meget, meget svært ved at spille sig ind i startformationen i den her sæson. Og de skal selvfølgelig også ind og vise, at de er klar, hvis der er formdygt eller skader inde centralt. Børgej, som du også var inde på i optakten, har været igennem mange skadeproblemer her. Jason Tjolo, som falder ned i den her lomme, hvor han kan være livsfarlig. Han skal ud og bevise noget af. Ja, det skal han. Ja, man skal også lige huske på, hvad så kommer du, han startede altså sæsonen med at være i karantæne.